Skal man bygge et hus, så skal man anlægge fundamentet med omtanke. For er fundamentet dårligt, så kan huset skride og styrte sammen. Omvendt er fundamentet godt, så kan huset stå stabilt. Det gælder for et hvert fællesskab. Hvad bygger man fællesskabet på? I Danmark bygger vi vores fællesskab på grundloven. Grundloven er fundamentet under al øvrig lovgivning her i Danmark. Grundloven er fundamentet under kongehuset, Folketinget og regeringen, domstolene, kirken og på mange vigtige områder i et hvert menneskes liv. Da munkene byggede klosterkirken, må de have bygget det på et godt fundament, for den står her endnu 750 år efter. Selvfølgelig er der ting, der skal rettes op på undervejs. Der er fliser, der løsner sig og skal lægges om. Og efter år, der opdagede vi, at vores døbefond havde sat sig. Den stod til sidst som i en fordybning i gulvet. Den var ikke helt i vatter længere, og det dur simpelthen ikke med en skæv døbefond, så det blev rettet op, og nu er den i vatter igen. Det samme med grundloven. Der er også kommet tilføjelser over tid. For eksempel grundlovsændringen for 100 år siden, i 1915, da kvinder fik stemmeret. Der kom grundloven i vatter med tiden. Mænd og kvinder blev ligestillet, noget som jeg tager som en selvfølge, men som jo ikke gælder alle kvinder overalt i verden. Grundloven er et godt og solidt fundament under det danske samfund. Grundloven er nerven i vores demokrati og i vores retsstat. Grundloven giver dig og mig en række personlige og politiske rettigheder, for eksempel den private ejendomsret, stemmeretten, som vi snart skal ud og bruge igen, religionsfriheden, ytringsfriheden, forsamlingsfriheden. Det danske fællesskab, det danske samfund er ikke bygget på løs snak, men fast grund. Derfor er grundloven stadig værd at kende. Den er en god forudsætning for, at det liv, du og jeg, vi skal leve med hinanden, at det kan spire, vokse og folde sig ud. God grundlovsdag. Der er noget at fejre.